Det starter med, at der kommer en nerveimpuls, som får glutamaten til at reagere og bevæge sig ned mod synapsekløften, hvilket sørger for, at de kringer sig ud, som kaldes exocytose, og så befinder sig i synapsekløften. Og benzodiazepinerne sætter sig så på ionkanalreceptorerne, hvilket så gør, at vores glutamate ikke kan komme ind. Nerveimpulsen kommer så ikke videre, og det sørger så for, at vi føler os afslappet ved det her middel. Hvad der så sker normalt i en... Hvad der så normalt sker i en præsynaptisk nervecelle er, at nerveimpulset kommer ned her og får GABA til at komme ud til synapsekløften, hvor de så bliver udløst fra neuronen. Og de her GABA reagerer så med receptorerne, som vi kan se her, så den lukker Cl- ind. Og disse Cl-ioner, de går så ind og hæmmer nerveimpulset, så nerveimpulset ikke kommer helt igennem. Det, der så sker, når man benytter benzodiazepiner, det er, at de sætter sig herinde i... de efterligner det almindelige stof. Det er almindelige transmitterstof, Og det gør så, at der kommer ekstra meget klor ind, som vi kan se her. Og det gør så, at det har en hæmmende virkning på GABA, og det blokerer dermed impulsen, og det gør så, at aktionspotentialet, det ligesom virker ikke. Altså det vil ikke slå sådan ud, fordi at det bliver mere negativt, og for at aktionspotentialet kan forekomme, og det kan have den her slå ud ting, så behøver det, at der kommer nogle plusjoner ind, som for eksempel Na+. Men det sker der jo ikke, fordi der kommer klor ind, som er de her Cl-. Netop det med, at nerveimpulsen den ikke kan komme videre, det giver den her afslappede følelse, og det er det, man bruger benzodiazepiner til.